Det I kan se her, som jeg forklarede lige før, det er udstødningsmanifolden, enden af den, som kommer herned, som så går ned til katalysatoren. Og det er altså et billede af katalysatoren indenfra, hvor I kan se affaldsstofferne HC, CO, O2, NO2 kommer ind. Og så de affaldsstoffer, der kommer ud, det er H2O, CO2 og N2. Det I kan se her er en benzinindsprøjtning af det, der ikke er blevet brændt af i motoren. Så det er det som overskydende benzin. Så den fortæller til benzinindsprøjtningen, hvor meget benzin der skal sprøjtes ind eller fra eller til, for at det bliver den rigtige blanding. Og ud fra katalysatoren går det så ud til udstødningsrøret. Hernede, jeg ved ikke om I kan se det, hernede går der et rør og så ud til selve udstødningsrøret, så man kan se ude fra bilen, som så, hvor der kommer CO2 ud fra.